Vogn 47 er på patrulje i udkanten af Søborg. Hvad der indtil videre har været en stille og rolig aften, udvikler sig pludselig dramatisk. Hey! Stop bilen! Hvad fanden sker der, mand? Har ikke noget lys på? Satan. Hold da kæft, mand. Jeg fik kræftet med chok, mand. Stop! Stop! Stop den cykel! Hvad fanden i helvede tænker du på? Du har ingen lygter på. Har du ikke lært, at man skal køre med cykellygter? Du har hverken forlygter eller baglygter på. Undskyld. Har du ikke lært det? Du får lov til lige at køre forbi her. Det er godt. Se, han har lys på, ikke? Jeg er gået og køre uden lys, altså. Det har vi sgu da alle sammen gjort. Hvis vi skulle køre rundt og fange alle dem, som bryder loven, ikke? Så kunne vi jo ikke lave andet hele dagen. Hvad fanden tænker du på? Undskyld. Hvad? Det gør ondt. Ondt? Så skulle du fandme prøve at komme i fængsel, du. Det, jeg kan godt love dig for, hvis der er noget, der gør ondt, så er det blevet voldtaget af en kæmpe stor rocker. På sådan en stor tidsmand op i numsen, du. Det gør ondt. Det kan jeg godt love dig for. Det er ikke noget, der sker så tit, det der med, at fanger bliver voldtaget inde i fængslet. Det er ikke noget, jeg har set i hvert fald, desværre. Ja, altså ikke, at det er noget, jeg har lyst til at se. Det har jeg bestemt ikke. Det vil jeg ikke bryde mig om, at se en mand blive voldtaget af en anden mand overhovedet. Eller en kvinde. Ja, min dreng, han synger spørgsmålet. Men det lyder pisse dårligt, men den ender man jo ikke i sidste knækken. Så kommer du med os, kammerat. Ved du hvad, Henrik? Jeg tror bare, vi lærer om smut, ikke? Og så passer du på til en anden gang, ikke? Lover jeg. Ikke mere. Okay. Kører du uden lygter? Ja, smut du bare. Tak. Smut. Ho. Hvad var lige det for en lyd her, hva'? 6 øl? Bare nogle øl, jo. Det er du slet ikke gammel nok til, knægt. Vel? Jeg har lige købt den. Ja, men ved du hvad, dem tager vi i det. Det er så. Mine. Jeg har lige købt. Det er da fandme ikke gammel nok til at knække. Vel, kom. Hey. Slapper du lige af. Så stopper du, knæk. Kan du være, Anna? Så stopper kraftedme nu. Satan. Jeg må da kraftedme undskylde det med den her bære peberspray der. Den er skide svær at styre den her. Det brænder, mand. Jeg giver en kvejbøj. Betjentene får beroliget og belært den unge mand, og turen går tilbage til stationen og fyraften.